følger jo pænt morgenbanen. Kan du mærke, at røven er en lille smule løs på den? Ja. Den er sådan lige før, det er smukt kørt, kom næste. Vi er enige om, at vi får rigtig gode vinterdæk her. Det vil være guf, ikke? Vi får normalt danske sommerdæk. Godt mønster. OK. Lille sommerdæk. Ja, det er smukt. Kan du se, den med cykelsyg, den er helt stabil. Det er smukt. Kom næste. Smule mere. Hvor er lidt kylling? Ja, kom. Hvor er det smukt. Kan du mærke til, at det snart er så slapt og spil brug, så bliver den stabil igen. Så du ville ikke lege med. Kan du se det? Yes, kom næste. Hold. Fordi den havde jo smidt røven med det samme, hvis det var. Kan du se det? Det er smukt kørt. Kom næste. Lille smule mere. Men den er hårdfin, hvornår du får den. Slider overhovedet ikke røven. Men jeg også lige så over, der bliver det ikke meget til. Han skal næste gang have 2 rynker mere. Kom næste. Nu vil jeg stille og roligt prøve det der med, at hvis den ikke sidder røven fejl, så skal den have en lille smule mere. For dækkene er gode venner. Men også er det en god chauffør. Det kunne jo også være, der var en god chauffør. Dyr. Sådan. Kan du se respekten for at fortsætte, og så bare have en lille spor, og så køre videre? Det er rigtig godt. Kanon lækkert. Det der med at holde farten henad og acceptere udstillingen, og så bare holde den hele vejen igennem. Den skider en lille smule på din forhjul på vej derindad. Ikke? Kanon, kom næste. Kan du mærke, den bliver livlig der? Jeg kan se, det bagl, jeg kan se, der begynder nemlig at hoppe en lille smule. Kom næste. Styr venstre, styr venstre, styr venstre. Det var først, da jeg sagde det til dig. Kan du se det? Det var først, da jeg sagde, gud ja, du kom i tanke om, du skulle styre. Kan du se det? Du fortsatte egentlig bare til, fandens os. Du skal ros. Men næste gang, prøv at tænke, den vej mors røv kører. Den vej skal også bare dreje på rettet, så kører den lige næste gang. Bare rundt. Og så bytter du. Alt det, du ikke bil. Det var rigtigt. Det var mig, der skulle kun se det stående billede. Rigtigt. Kom med nogle glade for det. Her, hvor der er plads. Jeg kan ikke love, at næste gang jeg kommer ud i trafikken, at der er så meget plads. Her, der ved jeg pladsen er. Smukt. Hold farten på bilen. Du mærker, at du bliver en lille kylling, lige du går ind. Du slipper du speederen, derfor er bilen rimelig stabil nu. Ja? OK. Du kan have 2 runder mere næste gang. Kom med. Så må du styre. Og så kan du køre igen. Det der er sjovt, når den drejer rundt, kom bare næste. Det der skete for ham, han var ikke hurtig nok. Jeg er ikke meget for at sige det. Han var ikke hurtig nok på sin arm. Og da den så begynder at skride rundt, så vender den utrolig hurtigt, laver en pirouette. Og det er jo så det, der er sjovt, hvor hurtigt bilen vender. Kan man også tage mere næste gang, kan du se det? Ja, det er smukt, kom næste. Styr og kør, styr og kør. Yes! Kommer! Den er ned, du
slap speederen, da den kommer ud med røven. Når du slipper speederen, så bliver røven ved med at skride, for du trækker nemlig ikke næsen derud. Kan du se det? Så ved at slippe speederen, så beder du selv om at dreje rundt. Kom lidt. Mere end tit, men jeg vil ikke rigtig smide den tit. Du skal lige have den røg til at være med at lege. Den kunne faktisk godt tage mere hastighed, fordi den er ikke helt til at smide røven endnu. Kom næste, det var godt. Nu er jeres eget sikkerhedsstyr. Smukt. Det er utroligt, den hopper i hjulen meget, så baghjul er så let belast. Det så små hopper, men den vil ikke smide røven. Kom næste. Godt. Sikkert på de 35 lige. Det er meget tid af røven, der skal bare dreje på retten. Styr. Hey, hvor er det godt! For satan, hvor er det godt! Kan du se det? For fanden, hvor er det smukt kørt. Perfekt. Kom næste. Det er rigtig godt. Sådan. Hold dem. Det er ubevidst, du gør det. Kan du se det? Det sidder lidt for forud her. Den udstilling, du får for, det kan være det, vi snakker om derinde med, at du slipper speederen, så dykker farten, så begynder forhjulet ret til at støde. Kom næste. Renault, der holder dig hen, så bliver de holdende et øjeblik.